taget Nordenfjords, vi er taget til Nørresundby, og vi står nu herude foran Lindholm Kirke. En kirke, der er tæt forbundet med den cementfabrik, der har ligget lige ved siden af kirken. Da kirken blev bygget i 1930'erne, der var det sådan, at hver arbejder ved cementfabrikken, de gav et fast bidrag af deres månedlige løn, så man kunne få penge til at opføre kirken. Min gæst i dag, han hedder Jørgen Skov Sørensen. Han er ikke cementarbejder, han er heller ikke præst. Alligevel så vil jeg byde ham velkommen både i Lindholm Kirke og her i præstens værksted. Jørgen Skov Sørensen, tak fordi at du kom og besøgte os endnu en gang her i Lindholm Kirke. Vi er nu ved den søndag, der hedder første søndag efter Hellig Tre Konger. Og hvis vi lige skal rise teksten op der til den, så er det Jesus, og han er taget med hans forældre til Jerusalem til påskefest. Og man forestiller sig, der er sådan et stort optøj, og med, jeg ved ikke om de rejste på kameler, eller hvad de gjorde med dengang. Og så finder du her på et tidspunkt, at han er blevet væk simpelthen. Og de kan ikke finde ud af, hvor han er henne. Og til sidst så finder de ham så inde i templet, hvor han sidder og underviser. Vi fornemmer her allerede, at der er noget specielt ved den her dreng. Han er vist kun 12 år på det her tidspunkt. Jørgen, velkommen til, som sagt. Tak. Og vi skal tale om et emne, vi har kaldt nytår. Det er jo ikke så frygtelig lang tid efter nytår. Og vi har valgt at kaste blikket på vores kære gamle danske folkekirke. Og jeg har bedt dig om at give et bud på, hvad den største udfordring bliver i 2013 for folkekirken. Ja. Det er svært at sige, hvad der skal ske det næste år, men der er nogle ting, som vi kan se, der er tendenser til allerede. Det har der været i mange år. Altså, jeg tror, den største udfordring for folkekirken i det hele taget, og for kirker i den her del af verden i det hele taget, er det, vi kalder sekulariseringen, altså afkristningen, kan man også sige. Eller det er, at kirken har mistet sin autoritet på mange områder, og ikke har den samme status i samfundet mere, som det måske havde for år tilbage. Kan du prøve at give nogle eksempler på, hvor er det, at autoriteten er forsvundet? Jamen, jeg tror, hvis man kigger 50 eller 60 år tilbage, så ville sådan noget som lukkeloven, som nu er blevet liberaliseret, så tror jeg for eksempel, at kirkerne ville have haft et større, have haft mere at sige i den sammenhæng. Jeg tror ikke, man havde tur at lave lukkeloven om, sådan så søndagen blev en ganske almindelig handelsdag. Der ville kirkerne næsten uden at sige noget om det, ville kirkerne have sat en stopper for det. Så kirkens indflydelse i samfundet er simpelthen blevet mindre? Altså kirkens indflydelse som kirke, tror jeg måske nok er blevet noget mindre, ja. Og jeg tror, at den autoritet, som kirken har haft igennem mange århundreder, jo, den er pludselig blevet sat spørgsmålstegn ved. Folk trækker lidt på skulderen af kirkens væsen måske og siger, hvad skal kirken blande sig i det for? På en helt anden måde, end man gjorde før i tiden. Og i dine øjne, er det et tab, eller hvad vil du betegne det som? Jeg vil sige, det er en udfordring. En udfordring. Det lyder som et godt diplomatisk svar. Den udfordrer jo folkekirken til at gentænke sig selv, kan man sige. Ikke? Altså, jeg tror, folkekirken og andre kirker i det hele taget har meget svært ved at lave sig selv om til at kunne fungere i et samfund, hvor kirken har mistet autoriteter, hvor der er sådan et traditionstab. Fordi mange af de ting, som er blevet taget for givet af kirken og af andre mennesker også for den sags skyld, er der bare ikke længere. Nu må vi tænke nyt, vi må gøre tingene på en anden måde. Og det er jo en kæmpe udfordring for folkekirken og for alle andre kirker også. Og det er jo faktisk sådan her i præstens værksted, der er du den første ikke-præst, der er med. Du er godt nok teolog og så ovenikøbet også PhD, men du er altså ikke præst ordineret. Og det har alligevel lidt relevans i forhold til det emne, vi diskuterer her, fordi vi har i Danmark, eller i den lutherske kirke, det der hedder det almene præstedømme. Og det bliver du lige nødt til at forklare, fordi du er ikke præst, og så er du det alligevel. Altså, Luthers opgør med den katolske kirke var jo blandt andet et opgør med den hierarkiske præstestand, kan man sige. Og Luther ville gerne lukke op for, at Bibelen og den kristne tradition skulle kunne fortolke sig af andre end dem, der sad på magten i kirken, altså præster og biskopper og paven i den sidste ende. Så derfor var en kongstanke hos ham jo, at dels at Bibelen skulle oversættes til et sprog, som folk kunne forstå, og på den måde lukke op for, at almindelige mennesker også kunne påtage sig nogle af de fortolkningsopgaver, som præsterne havde haft. Og det er jo i høj grad det, som vores kirke også bygger på i dag, nemlig
at lægefolket, de ikke præsterne i vores folkekirke, også skal have en, altså har, kan man sige, autoriteten, at det er legitimt for ikke præster også at stille spørgsmålene til Bibelen og fortolke Bibelen ind i deres egen sammenhæng. Og man kan sige, at det autoritetstab, som folkekirken har lidt gennem sekulariseringen i Danmark, det lukker egentlig op for, at mange almindelige mennesker, som vi siger, også kan få lov til, eller kunne få lyst til, at ture og kaste sig ud i, og finde ud af, hvad er det, kristendommen står for? Hvad betyder kristendommen i Danmark i året 2013? Så vi fik reformationen for 500 år siden. Vil du gå så langt som til at sige, at det faktisk ruster os til at stå bedre i den her situation nu, end f.eks. den katolske kirke gør i andre lande? Jeg vil i hvert fald sige, at det, som vi ser i øjeblikket, den udfordring, som folkekirken står overfor i de her år, kan være med til at fremme den grundtanke, der ligger i den reformatoriske tro, nemlig at autoriteter skal der stille spørgsmålstegn ved, og at manden på gulvet, så at sige, også skal have lov til at give sit besyv med i forhold til, hvad kristendom er, og hvordan Bibelen skal læses ind i vores tid og ind i vores sogn her. Så hvis du kigger på 2013, vil du så sige, at præsterne får en mindre rolle, end de har haft for eksempel for 20 år siden? Måske ikke lige i 2013, men altså tendensen går i den retning, synes jeg, at præsten bliver en, som også en god luthersk tanke, at præsten er en, som er udvalgt blandt menigheden til at være præst og have de særlige præstlige forpligtelser og opgaver, som præst nu har, men ikke mere end det for så vidt. Det ligger i den reformatoriske tankegang, og jeg tror faktisk godt, man kan sige, at vi ser, at i de her år bliver det realiseret på en anden måde, end vi måske tidligere har oplevet det i vores kirke. Så altså et autoritetstab som den helt store udfordring. Hvordan er det kommet så vidt? Altså hvorfor er det, at kirken mister den her autoritet? En ting er, at den forsvinder, men hvad er grunden til det? At der bliver stillet spørgsmålstegn ved alle autoriteter i de her år. På godt og ondt, kan man sige. Det nytter selvfølgelig ikke, at alle autoriteter bliver frataget deres autoritet. Kirken skal heller ikke fratage sin autoritet. Men det er som om, at mange mennesker ser mere på det, man kan kalde autenticitet, altså troværdighed. Man skal fremtræde, man skal gøre sig fortjent til at opnå den her autoritet, som man skal have. Og det tror jeg, mange præster også oplever i dag, når jeg snakker med dem. At de siger, at de har ikke den præstlige autoritet, som man måske tidligere havde, når man stillede sig på prædikestolen eller gik rundt i sit sogn. Men man skal gøre sig fortjent til den, ikke nødvendigvis ved at gøjle gudstjenesterne igennem, men ved at være et autentisk menneske og opnå den respekt, som man kan igennem at være et autentisk menneske. Så man skal simpelthen gøre sig fortjent til det? Sådan er det, ja, og det er i hvert fald det, som jeg hører mange præster sige, når jeg taler med dem. Når vi snakker autoritetstab og at kirkens rolle i samfundet forsvinder, så snakker vi også samtidig traditionstab. Hvordan ser du, at folkekirken løser den opgave med at give traditionen videre, når nu man kan sige, at man ikke overlader til samfundet at videregive den kirkelige tradition? Jeg tror, der ligger rigtig mange traditioner i kirken, som bliver båret videre, ikke bare af kirken og præsterne i kirken, men også af menighederne rundt omkring. Og også af folk, som måske ikke kommer så meget i kirken. Alligevel betyder det noget, at de traditioner, som der ligger omkring de kirkelige højtider for eksempel, at de bliver båret igennem også af helt almindelige mennesker, som for hvem det betyder noget. Også de kirkelige handlinger. Vi ved, at det betyder meget for mange at være med til en begravelse, være med til en barnedåb eller konfirmation. Det er et hurtigt kontaktpunkt imellem det enkelte menneske og kirken, men man bliver en del af en længere tradition, og det tror jeg mange fornemmer, selvom man måske ikke sætter så meget ord på det. Så det er en stor samlet indsats, der bliver gjort. Så du ser ikke, at traditionen forsvinder, men du ser faktisk, at den bliver leveret videre, sådan som jeg hører dig? Jeg tror, der forsvinder noget tradition. Det vil der også gøre i årene fremover. Men der kommer også nye traditioner i folkekirken. Nye måder at gøre tingene på, og nye initiativer bliver taget, som falder i god jord, og som bliver en integreret del af folks liv, hvad enten de kommer meget i kirken, eller bare en lille smule.
Og nu er der jo også folk, der udfordrer folkekirken, netop måske fordi dens position er truet, eller er i hvert fald på tilbagegående, nemlig ateistiske selskaber, hvad de ellers hedder, er de her lidt militante, kan man godt kalde dem, aggressive i hvert fald, ateistiske foreninger. Hvis man går på internettet, så kan man se reklamer for, hvordan man melder sig ud af folkekirken, og jeg ved, at her i Aalborg, der er de også begyndt at lave humanistiske begravelser og sådan nogle ting og sager. Ateisterne, har de fremtiden for sig? Ja, når man kigger på medlemsantallet af ateistiske selskaber i Danmark, så er det vist stadigvæk meget, meget småt. Altså, ateisme som en ideologi, ved jeg ikke, om har særlig meget fremtid for sig. Jeg tror, den lider samme skæbne som mange andre ideologier i de her år, at den taber autoritet, nøjagtigt ligesom kirken også gør det. Men jeg tror, der er en generel sekularisering, der er en generel tendens til, at folk ikke tager kirken så alvorligt, som man tidligere har gjort. Også fordi der er større konkurrence på det åndelige marked, simpelthen. Der er andre muligheder for spirituel eller åndelig vejledning i vores samfund, som vi ikke har set for 50 eller 60 år siden. Så i stedet for, at kirken forsvinder, og vi alle sammen bliver ateister, så står vi i stedet for en konkurrencesituation, hvor vi konkurrerer mod hvem? Konkurrerer, hvis man skal bruge det ord, men det er jo nok i virkeligheden sådan, som det hænger sammen. Konkurrerer imod andre tilbud, og det kan være veletableret trossamfund rundt omkring i vores samfund, eller det kan være aftenskolerne, som tilbyder nye åndelige kurser, som folk strømmer til i stort antal. Men mange af dem jo stadigvæk, i det de bibeholder deres folkekirkemedlemskab. Der er noget tradition, der skinner igennem der. Og nu nævnte du selv lukkeloven som et af de eksempler, hvor kirken har mistet sin position. Ser du det som et problem, at folk nu i stedet for at gå i Bilka søndag kl. 10, i stedet for at gå i kirken? Nej, hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg ikke, det er så stort et problem. Ikke mindst fordi, at mange kirker jo har fundet ud af, at man kan holde gudstjenester på andre tidspunkter af døgnet og på andre tidspunkter i løbet af ugen. Og mange familier med børn i dag finder det måske mere passende at gå i kirke onsdag aften, hvor mange kirker så måske serverer et måltid mad også samtidig med. Så på den måde så bliver kirken integreret også i en børnefamilies dagligdag på en helt anden måde, end vi har set det tidligere. Lige her til sidst, er du optimist på folkekirkens vegne? Ja. Hvis vi kigger 500 år frem til den næste revolution, han har sagt næste reformation, er folkekirken her så stadigvæk? Nej, det tror jeg ikke, den er, men jeg tror, der er et eller andet, som folkekirken var her heller ikke for 500 år siden, og så kom den på et tidspunkt, og nu er den her, og den vil være her nogle år, og så vil der komme noget andet efter det. Jørgen Skorjof Sørensen, tak fordi at du gav os dine betragtninger og godt nytår, må vi godt sige stadigvæk lidt endnu tak, til dig. Jeg skal lige have fat i min bog her, og så vil jeg læse en bid af den kommende søndags tekst for jer, der sidder derhjemme. Og jeg kan sige, at vi er tilbage i næste uge i Lindholm Kirke her med Jørgen Skorjof Sørensen som gæst også. Da hans forældre fik øje på ham, blev de slået af forundring, og hans mor sagde til ham, barn, hvorfor gjorde du sådan mod os? Din far og jeg har let efter dig og været ængstlige. Men han sagde til dem, hvorfor ledte I efter mig? Vidste I ikke, at jeg bør være hos min fader? Men de forstod ikke, hvad han sagde til dem. Så fulgtes han med dem tilbage til Nazaret, og han var lydig mod dem. Hans mor gemte alle ordene i sit hjerte. Guds fred og god morgen. Godmorgen. Så er der igen indbudt til morgensang her i Gellerup Kirke. Her i sommer, der har det jo været Fader Vor, der har været omdrejningspunktet for vores morgensang. Og i dag er vi nået til Fader Vores 6. bøn, den der hedder Led os ikke i fristelse. Og vi har så valgt, at vi her i sommer skulle høre Luthers forklaringer
til de her bønner i fader vor, sådan som vi finder dem i den lille katekismus og i den store katekismus. Og grunden til det er jo, at vi har et reformationsfejringsår foran os. Næste år, hvor vi har i 2017, der fejrer vi, at det er 500 år siden, at Luther stod de her teser op på kirkedøren i Wittenberg, hvor han taler afladshandlen imod. Og så hele baggrunden for, at han gør det, det er jo, at Luther får fat omkring, hvordan den Gud, vi tror på i kristendommen, er en nådig Gud. Det er jo sådan hele grundlaget for reformationen. Og det betyder, at vi kan fristes, som vi skal have med at gøre i dag. Vi kan falde, men vejen ud af al den elendighed, den er jo ikke, at vi betaler os fra det. At vi kommer og betaler Gud eller præsterne og kirken nogle penge, eller at vi betaler med, at vi knokler og kæmper os frem til Guds tilgivelse. Nej, det der er det helt store for Luther, og det der vælter ham totalt og gør, at vi i dag har lært så meget af ham, det er, at i Kristus møder Gud os nådigt igen og igen. Vi skal ikke anstrenge os for at finde Guds nåde. Og det er i den tillid, at vi kan bede, folde vores hænder og bede fader vor, både morgen og aften, sådan som Luther faktisk opfordrer os til at gøre det. Det er noget med at hvile i nådens favn, hvis man skulle sige det på sådan en lidt højstemt måde. Og at vi så favnes af så stor en nåde, ja, det må jo så smitte af på vores liv med hinanden. Det er i hvert fald meningen med det. Og det er det, som den lille bibellæsning, vi har fra Lukas evangeliet, i dag skal handle om. Men nu skal vi synge, og vi skal begynde med at synge nummer 4 i salmebogen. Giv mig Gud en salmetunge. Thank you.
Jeg læser fra den lille katekismus, hvad Luther siger om den sjette bøn. Og led os ikke i fristelse. Hvad vil det sige? Svar. Gud frister ganske vist ingen, men vi beder i denne bøn, at Gud vil vogte og bevare os, for at djævlen, verden og vort kød ikke skal bedrage os og føre os til vantro, fortvivlelse og andre store skader og misbrug. Og selvom vi angribes, at vi så alligevel må vinde til sidst og beholde sejren. Og et udpluk fra den store katekismus. Men der er tre slags fristelser, der lokker. Kødets, verdens og djævelens. For vi bor i kødet og har gamle Adam på nakken, der dagligt rører sig og lokker os, når vi hører og ser noget, der let kan smitte og optænde selv et uskyldigt hjerte. Desuden er der verden, der plager os med ord og gerninger og lokker os til vrede og utålmodighed. I forbindelse med overdreven luksus, ære, ros og magt, fordi ingen vil være den ringeste, men enhver vil sidde til højbords og ses af alle. Hertil kommer så også djævlen, der puster til ilden og ophidser overalt. Men især driver han sit spil med det, der angår samvittigheden og de åndelige ting, så vi ringeagter både Guds ord og gerning. Så vidt Luther. Og Jesus siger i Lukas evangeliet i kapitel 17. Tag jer i agt. Hvis din bror forsynder sig, så sæt ham i rette. Og hvis han angrer, så tilgiv ham. Selvom han forsynder sig mod dig 7 gange om dagen, og 7 gange vender tilbage til dig og siger, jeg angrer det, jeg gjorde, så tilgiv ham. Og så skal vi synge en Luthersalme, nummer 337, behold os Herre ved dit ord. Jeg takker dig, min himmelske far, ved Jesus Kristus, din elskede søn, fordi du denne nat har bevaret mig fra al skade og fare. Jeg beder dig, at du også denne dag vil bevare mig fra synd og alt ondt, så min gerning og mit liv må behage dig. For jeg betror med legeme og sjæl alt i dine hænder. Lad din hellige engel være med mig, så den onde fjende ikke skal få magt over mig. Gud, vi betror os selv og alle vores kære, alt det, der hører vores liv til, i dine stærke hænder. Hør os, når vi sammen beder. Vor far, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og vi skal rejse os og modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig.
Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Og vi skal synge den sidste salme, og det er nummer 370 i salmebogen. 370.